Vi socialdemokrater går ind for en rigtig god folkeskole i Mariagerfjord Kommune. Vi har brug for, at vores børn får den optimale undervisning, for de er vores fremtid. Det er karakteristisk for Mariagerfjord Kommune, at halvdelen af befolkningen bor i landområder og halvdelen i byerne. Og det gør, at vi i Socialdemokratiet har sagt, at vi vil have en decentral skolestruktur. Det er det, forældrene har sagt til os i forløbet, vi kørte omkring skolestruktur. Skolestruktur er sådan et underligt ord. Det får hurtigt et præg af noget mærkeligt, noget forfærdeligt. Det synes jeg ikke, det behøver at være, for det er klart, at når vi har faldende børnetal, jamen så kommer de mindste skoler under pres. Og derfor er vi selvfølgelig nødt til at forholde os til, at skolerne er bæredygtige. Men vi har ikke en plan om lukning af skoler. Jeg vil ikke udelukke, at det kan blive nødvendigt for nogle af de mindste skoler, hvis der bliver ved med kun at være en tilgang på for eksempel 4 elever om året. Men som udgangspunkt, så vil vi have en bred skolestruktur, også med plads til små skoler. Det er vores helt klare opfattelse, at glade børn, der trives, har den optimale mulighed for indlæring. Det vil vi også sikre ved, at der er et nært samarbejde mellem skole og forældre, fordi det er jo alt andet lige forældrenes børn. Vi vil også sikre, at rammerne er i orden. Vi har foretaget løbende renovering af vores skolebygninger, sådan at der er tidsvarende undervisningsmiljøer. Der mangler en del endnu, og den proces skal selvfølgelig fortsættes. Ungdomsuddannelserne i Mariagerfjord Kommune er et kapitel for sig. Vi skal sikre et bredt og varieret udbud, så alle vores unge får en god basisuddannelse. Men udover selve uddannelsen, så skal det jo også være attraktivt for de unge at være i Mariagerfjord Kommune. Derfor vil vi satse fortsat på at have gode idrætsfaciliteter, og vi vil også have gode kulturtilbud til de unge, sådan at de kan være stolte over, når de kommer ud i landet og i verden og sige, jamen i vores kommune, i Mariagerfjord Kommune, der er der godt at være, for der oplever vi, at der tænkes på os. Vore ældre borgere skal føle, at de er værdsat i Mariagerfjord Kommune. Det er de ældre borgere, der har skabt vores samfund. Det er dem, der har skabt velfærden. Og derfor skal de påskyndes. Der ligger en udfordring forude, for vi ved, at der bliver flere og flere ældre og færre i den arbejdsduelige alder. Det skal ikke ændre på, at vores mål skal være en høj kvalitet i ældreplejen og i pasningen af de ældre, der har behov for det. Vi har jo allerede satset ved at køre uddannelsesforløb for vores personale, og det vil vi fortsætte med. Vi har et rigtig godt personale til at tage sig af de ældre, så jeg tror, at udgangspunktet for fortsat udvikling vil være til stede. Som jeg har sagt før, vi kan altid gøre det lidt bedre. Også vores handicappede borgere har krav på en værdig tilværelse. Vi har bestræbt os på at leve op til det i Mariagerfjord Kommunes første levetid. Vi har for eksempel etableret nogle rigtig gode boformer for de handicappede, og det vil vi fortsætte med. Vi vil sikre, at yngre handicappede også får mulighed for at bo sammen, sådan at det er godt og rart og trygt. Vi vil gøre, hvad vi kan for at udvikle Mariagerfjord Kommune til et rigtig godt sted at leve, bo og arbejde, også i fremtiden. Men for at det kan lykkes, har vi brug for dig og din stemme. Jeg beder dig virkelig om at møde op på valgdagen og afgive din stemme. Du kan få mere at vide om din nuværende og forhåbentlig også kommende borgmester på www.hcmorup.dk.